Vi skal prøve at se på, hvordan man kan genkende en differentialligning som værende en af de her to typer. Om den er separabel, eller om det er en førsteordens lineær differentialligning. Og det er sådan, at en separabel differentialligning, den har den her form, dy, dx er lige med en eller anden funktion f af x, gange med en anden funktion g af y. Og på den her måde kan man så samle alt, hvad der har med x at gøre på den ene side, ved at gange med dx, og alt, hvad der har med y at gøre ved at dele med gy, flytte over på den anden side. Så der har man en strategi for at løse dem. En anden form for differentialligning, vi også løber ind i, det er den her førsteordens lineær, som har den her form. Og det er dy dx plus en eller anden funktion px gange med y, skal være lige med en anden funktion q af x. Og hvis en differentialligning kan skrives på den her form, så er den er førsteordens lineær. Og hvis den kan adskilles på den her form, så er den separabel. Og vi skal lige prøve at se på et par eksempler på det her. Og vi kommer til at se på nogle eksempler, og så skal jeg så skrive, om I tror, at den er separabel. Hvis I mener, det er ja, så skal jeg skrive et lille s, eller så skal jeg skrive et stort s. Hvis I mener, den er lineær, så skal jeg skrive et lille l, og ellers et stort l. Og I skal skrive det først, om den er separabel, og derefter, om den er lineær. Så langt, så godt. Lad os prøve at se på den her differentialligning, der hedder dy. Det er x, der er givet ved x plus y. Prøv lige at overveje, om den er separabel, om den er lineær, og skriv svaret herover. Godt. Hvis den er separabel, så skal vi kunne skrive den på den her form. Med f af x gange g af y. Og det er ikke rigtig muligt med et udtryk på den her form. Og det er svært at sige, hvornår noget ikke kan splittes ad. Fordi det er næsten en anden vej rundt, man skal gøre. Hvis det kan splittes, så skal man vise, at det kan splittes. Det er svært at vise, at noget ikke kan splittes. Men i det her tilfælde kan det i hvert fald ikke splittes op. Så kan vi prøve at se på, kan den så skrives på den her førsteordens lineær form. Og hvis vi nu tager y'et her og flytter over på den anden side, så får vi det her. Dy dx minus y er lige med x. Og så får vi, at vores px, den bliver minus 1, og vores qx, den bliver x, fordi det er det, der står her. Og det er den del, der er interessant at se på. Ikke så meget det her noget. Så den kan godt skrives på lineær form. Så det rigtige svar er, at den er ikke separabel. Så et stort s. Og et lille l. Godt. Lad os prøve at se på et eksempel mere. Der kan vi se på den her dy. Dx er lige med x i anden plus y i anden. Og ligesom før får jeg spørgsmålet, er den separabel, og er den lineær? Og så skriver jeg svaret herover. Det får jeg et øjeblik til. Hvis vi skal se, om den her er separabel, så skal vi se, om vi kan få splittet de her x og y ad, sådan at det kun består af to ting, der bliver ganget sammen. Lige nu bliver det lagt sammen, og det gør det lidt sværere. En ting, man kan prøve, det er at se på, at vi har noget med en størrelse i anden plus en anden størrelse i anden. Og det kan i hvert fald faktoriseres ved hjælp af de her kvadratsætninger med x plus y gange x minus y. Det giver det her op. Men i det her tilfælde har vi ikke rigtig fået adskilt de to variable, så vi kommer faktisk ikke længere end det her. Så der bliver vi nødt til at gå i stå med det her, så den er ikke separabel. Men vi kan også se, om vi kan få skrevet den på den her førsteordens lineær form, altså med dy dx plus et eller andet.
i det tilfælde px gange y skal være lig med q af x. Og vi kan prøve at se, om vi kan få den så langt henad som muligt. Så det y af x, det slipper vi ikke for. Så siger vi plus. Den her y i anden flytter over på den anden side. Så det bliver minus 1 gange y i anden. Skal være lige med det, der står tilbage. Det er x i anden. Men vi har et problem her, fordi i den form, vi skal ramme, der står der y. Og det, vi har lavet, der står der y i anden. Så den går heller ikke med at være en lineær differentialligning. Så svaret i det her tilfælde er et stort s og et stort l. Så det kunne vi ikke helt ud af. Nå. Vi prøver med det næste eksempel. Der ser vi på dy. Dx er lige med 1 plus x plus y plus x gange y. Så langt så godt. Lad os prøve at se på den her. Eller først og fremmest, I giver lige jeres bud herop, og så snakker vi lidt om den bagefter, hvad det egentlig er for en størrelse. Godt. Hvis vi skal have samlet det her op, så kan det umiddelbart være svært at se, om det kan splittes ad eller ej. Nu kan jeg se, at der er y, der er gange på nogle steder, så jeg kan se, om jeg kan hive y ud for sig selv. Altså sætte y uden for en parentes på den del, det angår i. Så der har vi 1 plus x, det var delen herfra, plus y gange med 1 plus x, fordi vi har et ettal gange på y'et her, og vi har x gange på y'et her. Sådan her. Og nu kan vi se, der egentlig begynder at være noget struktur i den her over. Fordi vi har 1 plus x plus y gange 1 plus x. Det vil sige, at vi kan faktisk tage den her 1 plus x og sætte uden for en parentes. Så vi har 1 plus x gange med 1 plus y. Og nu har vi pludselig fået adskilt alt, hvad der har med x at gøre herover. Det bliver så i vores funktion fx. Og alt, hvad der har med y at gøre i vores anden funktion, giver y. Så det hernede, det viser, at den er separabel. Så langt, så godt. Så der skulle vi have et lille s herover. Så må vi også se, om den er førsteordens lineær. Og for den er det, så skulle den have den her form. Dx plus px gange y er lige med q af x. Og for at komme så tæt på det her, jamen, så tager vi alt, hvad der hedder noget med y, og flytter over på den anden side af lighedstegnet. Og så må vi se, hvad der står tilbage. Så vi har plus, så har vi y, der flytter herover. Det bliver så til minus y. Og minus x gange y. Det er så lige med 1 plus x, som der står tilbage. Så den del her. Og så kan vi lige fjerne, eller tage y ud fra parentesen her. Så har vi dy, dx plus, så er minus 1 minus x gange y er lige med 1 plus x. Og den her, den er også lineær. Det er en førsteordens lineær differentiel ligning. Så det er også et lille l herop. Så tror jeg også, vi har været igennem lidt forskellige eksempler at gøre godt med. Så det håber jeg fik lidt ud af.